lavede et 2-1 nederlag på hjemmebane til FC Nordsjælland. Hvordan oplevede du kampen i dag? Ja, først og fremmest er vi utroligt skuffet nu. Altså, jeg føler sagtens, at vi kunne i hvert fald have fået 1 point i dag. Kampen er utrolig hektisk. De kommer godt nok foran 2-0 lynhurtigt. Men jeg føler sagtens, at vi kan komme tilbage i den her kamp. Vi har chancen til det. Hvis vi ser bort fra kampen til udfaldet, du var jo tilbage efter en lang skadespause. Hvordan var det at være tilbage igen? Ja, det var super dejligt, men ja, det er ikke så meget, jeg tænker over lige nu. Altså, jeg er mere skuffet over kampens resultat, men det er dejligt at være tilbage igen. I har en uge til at rejse i næste uge, hvor I skal mod Brøndby. Hvordan skal I rejse efter et nederlag i dag? Ja, vi er selvfølgelig skuffet nu her, men så er vi klar igen, når vi starter igen med træning her. Hvad er det? Sidste onsdag igen, så skal vi nok være klar igen til Brøndby-kampen. Det er jo ikke en let modstander, kan man sige. Hvordan skal I lykkes at få point mod Brøndby? Ja, vi skal lidt tilbage til de gamle dyder, altså noget hårdt fight igen. Altså, jeg føler egentlig, vi er godt med her i anden halvleg. Godt nok er vi en mand i overtal, men altså, jeg ser sagtens muligheder mod Brøndby. Vi vinder jo sidst her i pokalkampen, så der er muligheder. Du startede jo på bænken i dag. Hvordan ser du din mulighed for at starte inden næste gang måske? Ja, nu går Niels godt nok ud, men jeg ved slet ikke, hvad udsigterne er. Altså, min første træningsuge har lige haft den her uge, hvor jeg trænede fuldt med holdet, så det er noget, Lars og Peter skal bestemme. Men jeg er klar til at spille igen. Tak for det. Programmet blev præsenteret af Oddset.